Så bliver det weekend. André. Hej. Velkommen til jobsamtale. Kom indenfor. Velkommen. Så tak. Jeg gør meget godt klar her. Ja, vi er klar til at gå på weekend. Vi mangler lige dig. Vi har samtale omkring det ene scene til Festegnen, som er sådan en kæmpe værtshus-telt. Det lyder fedt. Og der tænkte jeg på dig. Ja. Jeg vil elske at kunne kloge mig selv og være vært alle 4 steder selv. Det tror jeg, du er den eneste, der vil elske. Altså. Ja, lige præcis. men det kan man ikke, og jeg er også den eneste, der vil elske. Og så tænker man, her har vi som André Bentzen, Mr. Rødovre og Mr. Vestegn. Kunne du se dig selv i sådan en rolle? Jeg kan godt se mig selv oppe på scenen der. Ja. Jeg kunne også godt se mig selv nede i hjørnet og i baren. Du kunne se dig selv over her, faktisk tilbage i baren. Ja. Hvad skal man kunne? Ja, men man skulle gerne kunne være god til værtshusene. Kan du nævne mig 3 værtshus i Rødovre for eksempel? Skal du have dem sådan i kronologisk rækkefølge i forhold til en enkelt dag, eller hvordan? Nede for Vin og Brød, og så hele vejen igennem Rødovre. Jamen, det er klart, man starter selvfølgelig på Vin og Brød, og så bliver det Rødovre Bodega, ikke? Ja. Og så på vej hjem Karlsruhe. Okay, det er 3. Og hvad synes du kommer ud af Rødovre? Kan du finde en i Hvidovre eller nogle andre byer? Der kommer helst ikke så meget ud af Vestegnen, men nu siger du Hvidovre, altså der er Johnny's jo selskabet. Okay, ja, på Hvidovre var gammel legendarisk. Hvad er de stærke og svage sider? Altså, jeg tror, min stærke sider, det vil jo nok være, jeg er sådan nærmest født til jobbet. Jeg er jo født i Rafleberg. Altså, jeg har vokset op på et pissoir, ikke? Altså, så jeg tænker, der passer jeg sgu meget godt ind. Min yndlingsfarve brun. Mine svage sider, dansegulvet, har jeg ikke særlig skide godt på det danske gulv. Jeg må håbe, du er på et værtshus, hvor der ikke er en jukebox. Men det er faktisk lidt ærgerligt, siger vi får Rasmus Bjerg, så kommer og synger John Mogens, når Expressen kommer. Men du kan jo også blive hængende i barn. Men lige netop den der slags dans til Rasmus Bjerg, altså den kan de fleste af os, der ligesom har festegnen i blå. Kan du en skålevise? En skålevise? Ja, ikke nogen, jeg tør sige her til en jobsamtale, men altså, det er jo klart, at hvis jeg får lov at selv at styre sådan mit del af arbejdet, så kommer der en eller 2. Hvad har du af erfaringer? Erfaringer? Altså, jeg har i hvert fald klodsregning på rigtig mange steder rundt omkring, både på Vestegnen og i København. Ja, det tænker jeg. Jeg har også rigtig mange referencer. Ja. Kan du lave orden? Ikke nu, men jeg havde faktisk lidt forberedt mig på det spørgsmål, da jeg tog hjemmefra. Altså, jeg må sige sådan, jeg håber på ligesom at kunne vokse med jobbet, og så måske øve mig lidt undervejs. Ja, det skal være, at det bliver over tår. Alternativt, altså hvis jeg får frie tøjler, så kunne det være, at jeg kunne få nogen op på scenen, der kunne det i stedet for mig. Det er også en god egenskab. Prøv lige at høre, hvad er din lønkrav, hvis det skulle gå hen og blive dig, der fik jobbet? Altså fri bar går jeg ud fra vil være en anden form for minimum. Ja. Jeg ved ikke, hvor højt de sætter baren, men altså... Baren, fri bar for dig er meget ved. Ja. Det kan omkring den bar. Det går rundt i dyret, ikke? Det er jo 2 dage. Ja, det er 2 dage. Ja, jeg synes også, du skal ofre dig lidt så. Altså, hvad skal du have for den der vest der, du? Er det krav for den? Hedder det ikke Vestegnen i virkeligheden? Jo, ja. Det er Vestegnen, det er derfor, jeg har taget den på. Ja, den er meget fed. Ja, men det der er jo... Fri bar og din vest. Det er fandme meget. Jeg vil rigtig gerne have dig med. Ja. Altså, du bliver den første vært, vi annoncerer til Festegnen. Jeg ser nogle pladser der. Ja, det kræver jo lidt at bære sådan en der, ikke? For helvede. Dilbløsen. Man skal trække maven ind for at være i dine sko, kan jeg godt se. Ja, den er meget god. Du får tørren. Får jeg tørren? Du får tørren. Nej, hvornår starter jeg? 19. juli. 19. Det glæder mig til. Tak.